Hvornår har du sidst synet dig selv? Mennesker er på mange måder ligesom biler. Vi skal til syn en gang imellem. Vores syn her er screening for tarmkræft. Og den kommer en kuvert? Ikke endnu, vel? Du tænker måske i tarmkræft. Det rammer sgu da ikke mig. Jeg er der masser af kilometer tilbage i tarmen. Faktisk bliver 14 danskere ramt hver dag. Ikke hvis du keder dem ihjel først, vel? Pointen er, at du ikke skal gå og vente på nogen advarselslamper, der skal blinke, før du bliver testet. Det var også det, jeg prøvede at sige. Luk nu ægget, Janus. Hvis du har mere end 50 år på banen, så får du automatisk tilsendt en hjemmetest som den her hvert andet år. Men hvordan skal man bruge den? Det vil Janus nu demonstrere for jer. Skal jeg gøre det? Ja, tak. Jamen så... Så... Forkert, Janus. Men så er det ikke en afføringstest? Man skal starte med at sætte klistermærke på sit prøverør, så man ved, hvem ejermanden er. Nå, altså lidt ligesom en nummerplade på ens afføring. Ja. Men er det så nu, den skal op, hvis du den skal? Nej, der er ikke noget, der skal møjes op nogen steder. Jamen, så... Nu skal du se, det er nemt det her, ikke? Spænd her, så op den her, kommer ned over, og så gør man bare det, man skal. Og så tager du pinden, tager en prøve, så putter du den ned i røret igen. Så tager du papiret og skyller ud. Ja, så er det. Og så tager du den her og putter den ned i returkuverten. Og så går du ned på posthuset med den. Men det er jo bare motorolie. Du lukker og slukker, Janus. Det giver ikke nogen mening. Få nu det lort overstået, ikke?